I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. God aften! Velkommen til Sjov med Flemming. Vi snakker ikke ham der. Nej, det gør vi ikke. Vi snakker om Flemming Efterskole. Gullig. Køb bananer her hos mig. Kun nærmere, køb og flue, de bliver sgu ikke slut af mig. Køb bananer. De har en til, og de har ingen respekt. De kryger bare. De bliver sgu ikke slut af mig. Som den sagde, onkel Stage, når han stod i sit banan. Hej H.P. Hej. Du kan godt stille dig til spørgsmål, så overhovedet ikke har noget imod det, ikke også? Og det er overhovedet ikke noget issue. Ja. Og hvordan er det, du vil betegne alle Det er en Handerup, det her, der foregår. Man kan sige, de er stramme. Det er nogle stramme redskaber, det her. Stramme redskaber, ja. Det er lækkert. Kan du så ikke få løstet dem lidt op ved eventuelle måder? Jo, det er jo sådan. Det er jo... Vejen frem er gode. Mave, du render rundt. Nej, kan du lige zoome lidt her, Line? En lille nippel, altså. Det er jo ikke for sjov. Ja, men vi siger tak til H.C. Det var lækkert at få de sandhederne frem her. Fræk, ikke også, Karin? Hvis din far giver dig lov, tager du så med mig i skoven. God aften, Spejder Lars. Har du nogle gode overlevelsestips? Ja. Må vi høre? Hvis man er ved at dø, så skal man ringe videre. Det var en god. Hvorfor er det egentlig, folk ikke har lagt Spejder Lars her på efterskolen? Der skal jeg fat i trin 3. Trin 3'er? Ja, hun ved det. Er det hende, der startede rødt? Videre og sende til trin 3. Må vi høre sandheden? Lap lidt af derovre. For at holde kæft med hver blandt. Har du været Spejder Lars? Ja, i en uge, tror jeg. Og din mor, hun siger ja, ja. Så bliver der fuglesang for oven. Uanstændigt opgivelse. Det var for sjovt, I er jo kærestepar også, ikke? I er sammen i fællesserien, og det blærer jeg går ud af billedet, ikke? Har du noget at tilføje? Nej. Ja, det vil jeg sige. Det jeg gerne vil sige, det var, Jakob han blærer sig sådan med, han har sørget for, at alle parerne de er sammen i fællesserien. Synes I, er I glade for det? Har I fundet sammen på grund af, at de er sammen i fællesserien? Er det på grund af den serie? Hvad faldt du for ved Stine? Var det hendes krop, eller var det hendes væremål? Det var begge dele, simpelthen din lille flørterøv. Det var simpelthen ren kærlighed, ja. Ja. Hvad var det, du faldt ved, Mikkel? Må vi se en lille myser? Bare en lille en. Bare sådan en lille myser. Bare en lille kom så. Kom nu da. Den allerførste gang. Den allerførste sang. Den sætter dybe spor. Det allerførste. Flemming Efterskole har en pandabjørn, og den pandabjørn er der gået rygter om, det er eventuelt John. Vi kan lige prøve at tage en kig om på ham her. Om det er rigtigt. Hans opførsel er fuldstændig. Du ser mærke til hans væremål. Den måde, han springer på, det er totalt pandabjørn. Det er panda over. Det er som Flemmings panda. Og vi har valgt at påføre os dem her nu. Fordi så kan vi bedre ses i trafikken. Ellers er det jo let at overse sådan nogle små skikkelser. Ja, tak. Ja, det er jo ikke så, at vi får vores inspiration fra
Jeg ved ikke, om du fik det ordentligt med, men det, som vi gerne vil i aften, det er, at vi skal simpelthen, vi har forudsat os, at vi gerne vil tabe os. Og ja, jeg er klar nu, ven. Og derfor skal vi af med den bildæk, vi har. Og vi nu starte med at løbe lidt. Kom så, Bas. Hej! Hvorfor har du bestilt en pizza nu? Hvad med det? Ja, hvordan er det at lave en pizza? Det med følelser, det bliver gjort. 118. Har du det godt efter sådan en her? Eller du stopper helt pænt. Om din pung, eller hvad? Ja. Det giver os jo tid. Det giver os jo tid til at stille et spørgsmål. Tak. Ja, du skal ikke rette væk, ja. Har det godt efter sådan en kabærke der med det, hva'? Fordi det tæller så lige.